Det her, det er Olivers Ranger, og den har faktisk desværre brændt en motor af. Det er sådan noget, der kan ske, hvis man kører, når det er vådt, eller hvis den spiser en sten, eller hvis man kører gal, og så man slår motoren skæv, så kan man altså enten dræbe den eller brænde den af. Men det betyder, at jeg kan vise, hvor relativt nemt det faktisk er at skifte den her motor i Rangeren. Så hvis I kommer med herover en gang, så prøver vi lige at løbe igennem, hvordan det er at skifte motoren i sådan en Ranger som den her. Op med dig. Her. Og vi zoomer lige godt ind på Ranger, og du er måske lige til den gode side. Sådan der. Hernede sidder motoren. Og hvis jeg lige finder senderen frem en gang og giver lidt gas, så kan man godt høre den. Den piver lidt dernede fra. Og det kan egentlig også godt dreje. Der sker bare ikke rigtig noget, når jeg giver gas med bilen. Og det er simpelthen motoren, der er død. Så den skal vi have ud. Jeg hiver stikket på bilen og slukker for den og slukker for senderen. Og så skal jeg i gang med at have skiftet den her. Måden man får motoren ud af bilen på, er faktisk lige ved at skrue det her gearkassekopper af, som ligger heroppe. Og det kan man bare lige... der er ikke noget batteri i. Skal lige have. Så det kan man bare lige skrue ud her med en lille stjerneskruetrækker. Og så kan man hive skruen op og lægge lidt til side. Og så kan man faktisk tage hele gearkassekopperet, eller gearkopperet, lige her ud. Sådan der. Så skal jeg have vendt bilen om i gang, for hernede sidder der to motorskruer, som egentlig ikke gør andet end at holde motoren fast. Så snart jeg løsner dem, jamen så falder hele motoren, inklusive motorholderen, ud. Sådan der. Så de er løsnet. Så kan jeg faktisk tage hele motoren, og så pille ud af bilen. Sådan der. Hernede kan man se spurgear, som falder af. Det bør egentlig sidde ret stramt på, men det flytter jeg lige med over til på den nye motor. Pingomgearet hernede, det sidder spændt fast på motoraksen. Det her, det sidder faktisk lige lidt løst. Jeg kan lige spænde det, så det ikke bliver væk, selvom vi skal have det lige om et øjeblik igen. Sådan der. Og så må man altid lige tjekke, når motoren er ude af bilen, om drivlinjen løber ordentligt. Så må man bare lige se ved hjulene. Og hvis det løber ligesom det skal, jamen så er det jo perfekt. Hvis den har gået meget stram, for eksempel sådan her, hvor man ikke rigtig kan rykke på det, jamen så er der noget galt med drivlinjen. Men man kan altid lige dreje hjulene, hvis det hele løber nemt, jamen så er bilen god og sund. Og det ser den her ud til at være. For at få motoren ud, så skal jeg lige klippe et lille strips op, som sidder hernede. Op med dig. Sådan der. Og så kan jeg egentlig bare lige holde ved i stikket hernede og hive motoren fra. Således. Så kan jeg lige stille bilen en lille smule til side. Fordi at hernede på motoren og motorholderen, der skal vi lige have løsnet motoren fra den her motorholder. Og der skal vi egentlig starte med at have pingomgearet af. Den løber ikke særlig godt rundt, den motor, den er faktisk helt blokeret. Så jeg skruer lige pingomgearet ud, og så sidder sådan en lille 1,5 mm bravo-skrue hernede, hvor man skal bruge en 1,5 mm bravo-nøgle for at løsne. Og så sidder der lige to skruer herinde, som holder hele motoren fast på motorblokken. Og en lille O-ring. Sådan der. Af en gammel motor. Frem med en ny. Sådan der. Den skal vi så have monteret på den nye motorblok. Læg lige mærke til hernede, der ligger sådan en lille metalskive. Den skal altså blive liggende, så hvis den falder ud, så ser den sådan her ud. Men den skal altså blive liggende inde i motorblokken. Nu tager den lige ud, så man kan se, hvordan man putter den rigtigt i, hvis I skulle være uheldige, at jeres falder ud. Så skal jeg have den nye motor, der lader sådan en lille papskive med. Den skal vi lige line op med de to huller, hvor man skal skrue motoren fast. Og så putter jeg egentlig bare motoren pænt ind i motorholderen, og så spænder den fast med de to skruer, som jeg skruede ud af den gamle motor, der holder den gamle motor fast på motorholderen. I med dig. Sådan der. Den vil jeg drille lidt. Skal jeg lige have lined op igen. Sådan der. For de to huller, der sidder hernede, dem skal jeg lige have lined op. De to huller, der sidder i motorblokken, skal jeg lige have lined op med de to skruer, der er fastmonteringshuller, der er i motoren. Hvis man piller papskiven af, f.eks. den gamle motor, så kan man se, at der er et par huller her, hvor der er skåret gevind i. Der skal man selvfølgelig line de her to skruer til at spænde motoren fast op med. Tilbage i med O-ringen, sådan der. I med den her lille metalskive, som man egentlig bruger til at spænde motoren fast med. Og så ligger der lige sådan et stykke dobbeltklæbende tape her, som egentlig ikke gør andet end bare at holde den her metalskive fast, så den ikke falder ud, hvis det er sådan, man skruer motorblokken ud. Sådan der. Så skal jeg have pingomgearet på, og der plejer jeg faktisk at sætte det sådan, at pingomgearet det liner op med motoren, så jeg banker egentlig bare stille og roligt på, så der pingomgearet er flad, flush med, eller fuldstændig samme højde som motoraksen. Sådan der, så kan man lige præcis komme til at spænde pingomgearet på. Og læg lige mærke til, at motoraksen faktisk har sådan et flat punkt, og det er ret vigtigt, at man spænder pinolskruen fra pingomgearet ind på det flade punkt på aksen, eller så kan det altså løsne sig igen. Og det er lige så fint gjort her, så jeg spænder lige godt til. Sådan der. Så skal jeg få bilen frem igen. Den kommer her.
Og har motoren klikket ind på plads. Sådan der. Og vendt bilen om, så holder jeg bare lige en hånd på motoren. Så skal man lige have de to huller, der er i bunden, til at lade op med de to monteringshuller, der er nede i, i den her metalblade, som sad inde i motorholderen. Der er også nemlig lidt gevind i, og der skal man så lige spænde de her to skruer fast i. Sådan der. Og det jeg gør, det er, at jeg strammer de her to skruer til at holde motoren helt, og så løsner jeg dem faktisk igen. Ikke skruer dem helt ud, men bare lige løsner dem et par omgange. For kan man se hernede på motoren, det kan man faktisk bevæge sidelæns i bilen. Så her kan man faktisk flytte motoren helt fri, og så kan jeg faktisk skubbe motoren lidt tættere på, på bilens drivlinje igen. Og det man gør, det er, at man faktisk liner de to tandhjuler op herinde. Der står sådan en stor plastikgear her, og der kan man se tænderne på mine fingre her. Og det lille gear, som sidder på motoren, der kan man faktisk flytte tandhjulet længere fra eller ind i hinanden. Så hvis man kører motoren helt herud, så langt herud som muligt, jamen så kan man faktisk give gas, uden motoren faktisk tager ved i de store tandhjul. Det er lidt vildt, prøv at se her. Så prøv at se, jeg kører bare lige stikken lynhurtigt på, sådan der, og smider et batteri til. Sådan der. Og så skal jeg lige have tændt for bil og for sender. Og så kan man høre her. Selvom gearet faktisk er påspændt hernede, jamen så tager motoren, der er slet ikke indgreb i tandhjulet hernede. Så derfor er det ret vigtigt at sørge for at flytte tandhjulet eller motoren så langt ind, at der er ordentligt indgreb i tandhjulet. Og på Ranger, der skal man bare skubbe så langt over, som man kan. Så jeg tager egentlig bare en finger holder på her, og trykker motoren ind mod midten af bilen, mens jeg spænder fast. Så skulle der gerne være indgreb igen, så hvis jeg lige holder bilen og giver det gas. Så er der fuld speed i den. Så mangler jeg egentlig bare lige at få resten monteret, så jeg hiver lige stikket fra igen. Liner ledningen ordentligt op. Så skal jeg lige have fundet en strips over fra hylden, så man lige kan give den, så der hele er lige lidt pænt også, så jeg lige kan få ledningerne sat ordentligt fast. Sådan der. Få dem lined godt op, for lige stramme stripsen godt til. Så skal vi lige have gearkassecoveret på bagefter, lige om et kort øjeblik. Så jeg strammer lige stripsen godt til. Sådan der, få klippet overskydende af. Så skal jeg lige have motorkøleren på igen, den kommer her. Og coveret til tandhjulet hernede, sådan der. Og så skal jeg egentlig bare lige have spændt det på. Og så har vi faktisk fået skiftet motoren i den her Ranger. Det er ikke så svært. Men det eneste, man lige skal være ekstra opmærksom på, det er lige, at man får legnet tandhjulene ordentligt op. Så hvis man kører med standardgearingen, så er det egentlig nok bare at trykke motoren så langt over mod midten som muligt. For Rangeren er lavet sådan, at det hele lige passer sammen. Hvis man har skiftet noget gearing eller lignende, så skal man altså sørge for at legne tandhjulene ordentligt op. Sådan der. Så kan vi egentlig afprøve Olivers Ranger på med batteriet. Og så kører den lige så fint igen. Så nemt var det lige at skifte motoren i en Ranger som den her.